navn er Lærke, jeg er 22 år gammel, og med mine planer der vil jeg gerne hjælpe og inspirere andre kvinder til at drømme stort og gøre deres drømme til realiserbare mål. Hej igen. Jeg tænkte lige, at jeg vil give det et forsøg mere og sende jer en endnu bedre ansøgning og en helt færdig præsentationsvideo. Siden i sommer sidst, der er jeg gået fuldtid som praktikant i min egen virksomhed igennem mit studie til markedsføringsøkonom. Jeg har også fået en samarbejdspartner med på vognen, som er en ambitiøs medstuderende, der er i gang med at starte sit eget markedsføringsbureau. Hun har fået ansvaret for al social media management på Instagram, TikTok og Pinterest. Det har betydet, at Achieve er blevet rebrandet og nu hedder Achiever, at jeg har kunnet lancere min egen podcast, og at jeg lige om lidt også kan lancere en helt ny webshop, som jeg helt selv har lavet fra bunden. Achievers mission er at styrke og hjælpe kvinder med at opnå både deres personlige og professionelle mål, så de kan tage de ledende roller og få adgang til de beslutningstagende positioner. Fordi vi gerne vil være med til at ændre de statistikker, vi kan se, når vi kigger på uligheden på både arbejdsmarkedet og i samfundet. En af de kvinder, som har været kunde lige siden jeg lancerede planeren for et år siden, det er Victoria, og hende synes jeg lige skal have lov til at møde. Hej, mit navn er Victoria, og jeg har brugt Achiever i over et år. Jeg er på min 3. planer inde i bogen, og for mig er det virkelig en uundværlig del af min hverdag. Jeg bruger den som min kalender. Rigtig meget funktionen, hvor man kan skrive ting frem i månederne, for tit om 3 måneder har man måske 2-3 planer, en fødselsdag eller noget, man er inviteret til. Og samtidig med det, så bruger jeg den til dagligdag til at få styr på mine to-do-lister, som jeg plejede at have i mine noter på telefonen, hvilket gør, at jeg er meget mere uafhængig af min telefon. Hvilket jeg i hvert fald kan have brug for, at alting ikke hele tiden ligger digitalt, for jeg husker bedre, hvis jeg skriver det ned. Og det er bare som om, der er mere ro omkring det, der ikke kommer nogen notifikationer ned fra Instagram og så videre. Så jeg ser det virkelig som en uundværlig ting af min hverdag. Og jeg er så glad for, at det her værktøj, som jeg ser det som, er kommet frem. Så jeg bruger det, udfylder hver dag. Planeren er dækket af et vegansk læderomslag med en lille magnet, som gør, at man kan holde omslaget lukket rundt om planeren. Når du så åbner bogen op, så er der mulighed for, at man kan skrive sit navn, og så vil der være nogle små citater i starten, når man begynder sin planlægning. Der er et overblik over et halvt år, og så er der noget plads til at reflektere og skrive sine målsætninger. Hver uge der har du et ugentligt overblik, hvor du kan skrive dine mål ned og dine prioriteter, og du kan lave en reminder til dig selv og skrive nogle to-dos ned, der skal gøres. Derudover så har du også en habit tracker, og så kan du også reflektere over ugens succes og ugens læring. Ved siden af dit ugentlige overblik, der har du så også en lille noteside, hvor at du kan skrive de tanker og idéer ned, der måtte opstå i løbet af ugen. Hver dag der kan du skrive ned, hvad du er taknemmelig for, hvilke 3 prioriteter du har for dagen, og så har du også nogle daglige to-dos, du kan skrive ned. Derudover kan du skrive en affirmation og reflektere over dagens højdepunkt. Der er også hver dag en oversigt over tidspunkterne fra klokken 6 til klokken 8 om aftenen, så du kan skrive dagens program ned ved siden af dit daglige overblik. Hver dag går fra mandag til fredag, og så er der derudover et weekendsoverblik, som er samlet på en side, og som fylder lidt mindre. Der følger også sådan et lille snap-in bogmærke med, som man efterhånden, som man kommer videre i ugerne, kan flytte rundt i planeren. Når der så er gået et halvt år, og du har brugt alle dine sider i planeren, så skal den egentlig bare skiftes ud med vores plan to refill. Så du skal løbende kunne skifte planeren, men vil altid kunne beholde omslaget, indtil du selv føler, at du trænger til et nyt. Og selve planeren kan fås i både beige og lyserød. Planlægningsværktøjer og markedet er i kæmpe vækst i både USA og Europa. Men det er stadigvæk forholdsvis uopdaget på det nordiske marked. Det betyder, at jeg lige nu har en exceptionel mulighed for at kunne blive markedsleder i Danmark, og på sigt også på hele det nordiske marked. Achiever har store planer, og vi har allerede fået en hel masse brugbar feedback på vores første planer, så vi er fuldstændig klar til at rykke på vores næste produkter. Et mikrolegat vil have en kæmpe stor betydning for vores opstart, hvor vi i 2025 har fuld fokus på vores markedsføring, brand awareness og community, og på at få bygget et bæredygtigt fundament som virksomhed. Vi glæder os helt utrolig meget til at høre fra jer, og håber selvfølgelig på, at vi har givet jer et lidt bedre indblik i vores potentiale